Den finke, der rører panden, og de finker, der rører panden de sidste par år, fordi ja, der var ikke nogen udtryk det her til her. Der var ingen forståelse, der var ingen dialog, der var ingen svar. Finkerne, der rører panden, ved I godt det er? Jeg ved godt, det er hårdt, de skal på arbejde. Jeg ved ikke, det er ældre mænd, det er. Jeg ved da godt, det ikke kan være nemt. Okay, og ud af vinduet. Men så, hele verden virker, som om den er på kernen, og det virker sådan, jeg er alt for ondt af mig selv. Jeg føler alt, hvad kvinderne griner og mændene siger. Driller, som om der ikke er nogen for dig. Som om ikke er eneste menneske, der er på min side. På min side. På min side. Jeg taler ikke om elsker. Jeg taler om på min side. De finker. Den finke, der rører panden, ikke også? Den dag. Den dag. Den dag. Og de dage. Hvornår skulle finken ellers røre panden? Men det vigtige og alvorlige her, det er, nogle af os, ikke også? Det har fuldstændig ødelagt mit liv. Kunne man vente? De bliver nødt til at gøre det her regnskab op. Jeg er trods alt ikke en magtfuld person, og jeg sidder ikke i en myndighed. Det er ikke mig, der bestemmer, som de alle sekretærerne også siger rundt omkring på hospitalerne osv. Det er jo ikke noget, jeg kan gøre noget ved, og det kan jeg altså heller ikke. Men forklaringer og indrømmelser, det kræves jo alligevel, gør det ikke.